Du lytter til Radio 69. Stiller nu om til Nudes brevkasse fra mandag til torsdag. Ej, pik! Forkert soundtrack. Okay, undskyld min fejl. I lytter nu til Nullers brevkasse. Der hvor du kan spørge om råd. Yeah. Hej alle sammen. Hvad så der? I dag der har vi meget specielt spørgsmål vi har at snakke om. Det er en af vores veninder, gode veninder, Hanne, som har stillet os et super godt spørgsmål, og jeg tror Hanne må til at ringe op. Så. Hvad så? Hallo! Jeg er Hanne nede fra bikeklubben. Nå. Nu skal du høre. Der er et problem. Jeg kan ikke finde min BH. Hvad skal jeg gøre? Jeg står nede i træningscenteret. Jeg har lige været nede og pumpe sammen med gutterne. Det der, det er fandme ikke nogen dag. Nå, din BH, den... Hvornår har du sidst set den? Men jeg var inde og træne for en halv time siden. Så har jeg hængt den på, garderoben. Og så nu kan jeg ikke finde den. Regner det der, hvor du træner? Det er indenfor. Regner det udenfor? Det håber jeg ikke, fordi så bliver min kværn våd. Ja. Men gør den det? Ja. Okay. Men hvis det regner, så kunne det jo være, at der var nogen, der troede, der var på bly, fordi du virker lidt stor, kan jeg godt fortælle. Og heldigvis kender du ikke lokationen. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Der, hvor vi er lige nu. Så... Ja, du lyder lidt stor. Har jeg ret? Er du lidt pumpet, eller er det bare... Du har rigtig ret. Det er hver gang, jeg bliver pumpet. Det bliver rigtig stor der. Så. Ja, det var også det, jeg tænkte. Ja, men tak for hjælpen. Ja. Held og lykke med det. Tak. Fuck. Du lytter nu til Radio 69. Think of all the stories that we could have told.